den 19. han gør det også helt rigtigt. Så klapper du ham, når han gør det rigtigt. Sådan, ja. Hjælper du hende også, du skal være bedre i sædet og sædbjørnet. Ja. Og ikke bare stoppe ham op mere og mere i tøjlen. Og så får du ham ikke med bag til, og så er det klart, at han siger fra ud foran, og så løser du. Har du mærket det? Ja. Bare, det er dig selv. Men du skal have din modighed. Have din modighed. Ja. Rigtigt. Så skal du huske, at du skal lægge ham rigtig i holdningen ude foran. Han må ikke, han må ikke finde, for at få op i nakken. Jeg koncentrerer mig virkelig. Det var Lars' skyld, videoen lige blev dårlig. Jeg siger også mere selvfølgelig.